Og action. Og velkommen igen. Jeg synes lige, at jeg skulle lave en video med om mine YouTube-penge. Jeg har lige tjekket saldoen på mine YouTube-penge. Det er så 12. august i dag. Der er så stadig 14 dage. Snart under 10 dage til min YouTube-penge kommer. Men der kommer så heldigvis lidt mere, end jeg regner med. Jeg har mine antal visninger, der falder ret meget nu, men de der YouTube-penge er jo et måned bagud, så det bliver sådan næste gang, jeg får måske under 1000 kroner YouTube-penge. Men den her gang får jeg faktisk på 100 kroner mere, end jeg regner med, så det er bare godt for mig. Så jeg kan overføre 1000 kroner til min kassekredit. Det gør jeg tror først, de kommer mandag den 26. fordi den 24. og 25. det er en weekend. Ja, de plejer at komme den 25. Jeg gider ikke kalender. Jeg tænker mig bare at tage en chat cola. Jeg er ikke rigtig humør til noget i dag. Jeg ved godt, at min video er ikke så spændende. Der er det, men det liv er heller ikke særlig spændende. Det har der ikke været i lang tid. Og det bliver jeg nødt til at acceptere, at sådan er det bare lige nu. Og, yes, jeg må bare vente på bedre tider. Så det er det, vi gør. Så. Men det var en god nyhed for mig. Ja, jeg går lige herind. Der er nogen, der stod og råbte tæt på mit vindue. Det kan man ikke rigtig høre på det her actionkamera. Det var derfor, jeg optog det der tordenhaløje på det der zone. Det er skår. Men det kan jeg så se frem til. Om lidt over 10 dage, så kommer min YouTube-penge. Og så kan jeg overføre 1000 kroner til min kassekredit. Den var en minus 13.900 nu. Og den skal ned gerne... godt stykke under 10.000, så mit afdrag kommer ned under 1.500 kroner om måneden. Jeg kan ikke betale 1.000 kroner om måneden også i afdragen, kassekredit, oven i alle de andre lån. Det var sådan set hele ideen var med at låne de der 2x50.000, det var at jeg havde betalt min kassekredit ned. Jeg faktisk fik lidt ekstra penge om måneden, og så skulle jeg så bare betale i 4 år endnu på 2 af lånene. Yes, så skal jeg selvfølgelig ikke til at shoppe for kassekredit og trække det i bunden, så jeg også så jeg kommer helt tilbage til, hvor det var før. Hvor jeg havde måske næsten 6.000 kroner om måneden, og så skal jeg til at betale 6.000 i 4 år. Det kan jeg ikke holde ud, hvis jeg kommer i den situation, så må jeg... jeg kan ikke holde ud 4 år mere med 6.000 om måneden, det kan jeg ikke. Fordi det har jeg betalt 3,5 år nu. Så bliver jeg bare nødt til at opgive og sige, ved du hvad, jeg kan ikke leve sådan 10 år med, jeg har haft mellem 1.000 og 2.000 om måneden til mad, det kan jeg ikke. Men jeg kan redde den lige nu, det gør jeg ved at simpelthen, at det er vigtigt, at jeg får nogle penge ind på min kassekredit. Og stop med shop på min kassekredit. Min kassekredit skal ned i 0 kroner igen, og når den er nede på 0 kroner, så er jeg på 4700 om måneden. Stadig rigtig mange penge, men det gør, at jeg har lidt ekstra til rådighed. Så det er jo en god nyhed for mig. Jeg tror så bare, fra næste måned til september, så går mit YouTube-penge under 1000 kroner, fordi min antal visninger falder ret meget. Yes, mine videoer er ikke særlig spændende, det er det godt, og jeg forstår det godt, at børn og unge de gider at bruge tid på at kigge på en af videoer, det forstår jeg da godt. Men det er jo bare som mit liv er nu. Jeg er altså også 63 år gammel. Jeg er ikke 23 år gammel. Så. Eller 15 år gammel, eller 16 år. Så yes, jeg har lidt kedeligt liv nu, det har jeg. Og det vil jeg komme til at have et godt stykke tid nu. Yes, lad os få uploadet det her. Giv en god mand. Jeg ligger og kigger på... Det der The 100, jeg har set den her afsnit færdig. Nej, forfra, fordi jeg ligger og falder søvn. Jeg er ikke faldet søvn, jeg ligger og blunder. Jeg er sådan lidt træt i dag.
Det bliver så nok sidste video for i dag, og i morgen vil jeg lave noget fødselsdagsvideo. Det bliver ikke noget, det bliver også bare sådan noget lidt mere kedeligt video. Det bliver ikke noget fest. Jeg har ikke noget at fejre. Yes, jeg fejrer, man kan se, at vi fylder 5 år. Så det ved jeg ikke, om det er noget at fejre, men det er mange år. Yes, nu er jeg bare glo Netflix resten af aftenen, og så vil jeg sove, og så vil jeg stoppe i morgen igen. Yes, godt.